Okay? Så kan det gå af, selvfølgelig. Gør det jo. Fuck, det er fejl, det der minister. Hvem er det? Hej. Nå. Hej! Ja. Mathilde, prøv. Okay. Okay, jeg gør sådan noget. Okay? Ja. Ej, jeg kan ikke. Jeg kan ikke, når vi så ind i optager, vel? Nå, jeg kan sgu da heller ikke. Kom. Gå over. Lad os fjerne. Noget. Hallo. Så kommer vi til. Hvad? Jeg prøver. Ja, kom. Der var et hul. Der var et hul. Det var mig, der var det. Der kunne det jo det. Jeg prøver det. Au, der var en titel. Titel! Jeg er træt på titel. Hvad er mit navn? Titel er mit efternavn. Titel. Hvad gør man så nu? Du kan ikke slet ikke. Kom på søde. Du kunne ikke! Du er lige væk. Nu skal lave en varme. En hot med varme. Nej, det går galt. Og så en almindelig varme. Det kan du ikke lave. Jo, prøv. Der er du altså bedre end mig. Den er altså alligevel lidt bedre til den der. Nej, du er ikke. Du skal bare strække benene lidt mere. Jeg kan ikke. Jo! Hej! Hej, søde! Nu! Jeg har ved. Der kom barnet. Hvad skal den hedde? Det her det er barnet. Ja, hvad skal den hedde?